Der er 14 pelsdyrfodercentraler i Danmark, der leverer minkfoder til de danske avlere. En af dem er Sydvestjysk Fodercentral i Esbjerg. Foderproduktionen foregår om natten, så det friske foder kan leveres ude hos den enkelte avler tidligt om morgenen. Minkfoder består af 40% fiskerelaterede produkter, og så ca. 25% af slagteaffald. Det er hovedsageligt fra slagtekyllingeproduktionen og også produkter fra svineslagtninger. Herudover er det ca. 20% af vegetabilske ting, og så er der noget vand. De 14 danske fodercentraler ejer i fællesskab indkøbscentralen Dansk Pelsdyrfoder, der indkøber foderingredienser, kontrollerer foderkvaliteten og kontinuerligt forsker i den optimale fodersammensætning til pelsdyr. Tidligere der fik vi jo de fleste fiskeråvarer fra Danmark, men fiskeriet har jo ændret sig betydeligt i Danmark. Så i dag der er de største leverandører af fiskeprodukter, det er Island og Færøerne. Slagteaffald, jamen der får vi det hele fra Danmark. Korn og andre ting kommer fra Danmark og Nordtyskland. Andre ting, proteinkilder, majsgluten og lignende, kommer fra Frankrig og Belgien. Alle letfordærvelige råvarer, de opbevares på frost. Og det er jo fordi, at vi har jo en lagerbygning i vinterhalvåret. Det største forbrug af råvarer ligger jo i vækstperioden, som er fra ca. 15. 6. til 15. november, hvor 75% af vores foderproduktion finder sted. Under hele processen overvåges produktionen, og der tages stikprøver for at sikre, at foderet har den rigtige sammensætning af proteiner, fedt og tørstof. Udover at ramme den rigtige balance mellem fisk, kød og kornprodukter, er det vigtigt, at foderet har den rette konsistens, så det kan hænge fast på minkburets trådnet. Frisk foder, jamen det er ret så afgørende, fordi at minken er jo et rovdyr. Og minken vil jo i naturen dræbe og spise med det samme. Derfor er det vigtigt, at det er en, om jeg så må sige, en lækker servering, som minken bliver præsenteret for. Det, jeg synes, der er spændende i hverdagen at være en del af, det er, at vi fremskaffer nogle biprodukter, affaldsprodukter, eksempelvis fra fiskeindustrien. Og når man så ser, at i løbet af et år, der bliver det til en rigtig lækker pels. Det synes jeg, det er et spændende at være en del af den proces.